Velkommen alle sammen til episode 3 af Minecraft. Som I kan se, så fik vi sugarcane sidste gang fra en wandering trader. Det vil sige, at vi kan lave crack, cocaine, sukker, hvad end vi har lyst til. Kokain måske, jeg ved ikke. Vi skal bruge det til potions og papir primært, men ja. Der står stadig topdonator midt nede i hotbaren, og det er jeg ked af. Det bliver fjernet næste episode. Jeg har lige tjekket, så det kommer I ikke til at se på mere dernede. I dag, der skal vi simpelthen bygge en mobfarm, og det skal vi, fordi at i Flatworld, der er man nødt til at have noget mobdrops, for ellers bliver det sindssygt svært at overleve. Så vi laver en mobfarm, og de virker ekstremt effektivt i Minecraft. Altså helt åndssvagt effektivt. Der spawner bare monster alle vejen, og det bliver pissefedt. Så kig med. Jeg er også live i aften på Twitch. Hvis I gerne vil se, hvor vi er kommet til nu, så skal I kigge på Twitch i aften. Så kig med. I forhold til sidste gang, så er vi jo... Altså, vi bor jo i Flatworld. Det vil sige, der er ikke en skid i den her verden andet end bare... Du ved, det er ikke Brians ypperste drøm. En flad verden, hvor der ikke er en skid i. Vi kan se her, ikke? Det er pænt tomt, og det er primerende. Og det, der er lidt fedt ved det her, er egentlig... Åh, gud, du kan komme op, kan du? Kan du pisse af også, så? Vi skal faktisk ud og fatte i nogle... vi skal have nakket nogle... Er der ikke nogen witches? Så det der vokser altså ikke særlig hurtigt, det der fucking sugarcane der. Og vi har ikke noget sand. Det har vi ikke. Så skal vi kunne købe det af en villager, og det ved jeg ikke, om vi kan. Det, vi skal nu, Chan. Det er, at vi skal til at... Hvis vi skal have en mobfarm, så er vi nødt til lige at sørge for, at der ikke spawner noget på ydersiden af muren. Fordi slimes tæller også som mobs. Og jeg ved ikke, om I kan se det. Hvis jeg laver en mobfarm, så vil alle de der mobs tælle med. Og det har jeg ikke lyst til. Så vi skal faktisk ud og have lavet en... vi skal bare ud og have lavet vand over det hele. Jeg har lige valgt at spole lidt op, fordi det tager lidt tid at sætte alt det vand her. Men det er egentlig bare et spørgsmål om at dække så meget af sin base, man kan i vand, uden for muren der. Så der ikke spawner slimes, og der ikke spawner monstre, og der ikke spawner noget som helst. Det er den billigste og nemmeste måde at gøre det på. Man kan også sætte slabs, så man kan lave path blocks, man kan gøre alt muligt avanceret. Det er det bare det nemmeste. Så ja, det er derfor, jeg render rundt og spilder vand over det hele. Pisse af! Byg for helvede. Sådan. Lækker. Det vil sige, nu kan alle de her svin ikke komme for tæt på. De spawner heller ikke i nærheden. Så de kan pisse ud til deres egen side, kan de. Så er det heller ikke så skide farligt med mobs mere, fordi mobs kan ikke rigtig... de kan sgu ikke rigtig spawne der heller, så de kan heller ikke komme ind. Det er pisse lækkert, det her, mand. Sådan der. Så har vi lige en lille slimebarriere. Så planen er jo egentlig, at vi skal gøre det en gang til, ikke? Vi skal holde mobs cirka 128 meter, eller 128 blocks væk fra... For vores farm, ikke? Så vi er nok nødt til lige at løbe en lille runde til. Kan vi gå helt herud til, uden at det... det laver sig selv. Det er lækkert. Så det vil sige, hvis jeg laver et lag 2 her, så skal jeg faktisk bare gøre sådan. Og så sådan, og så vil det... Ja. Og det er lækkert. Det er nemt nok at udvide det, når først man har lavet det. Så er det jo bare at gå amok her, jo. Lad os få lavet det så bredt som overhovedet muligt, så der ikke spawner en skid i nærheden, mand. Så bliver det bare bygget ud, mand. Lækkert! Så bliver det bare bredere og bredere og fedt, mand. Så herover er det nok ikke kommet over endnu. Jeg skal også lige fjerne de sidste træstubber herover. Se, det jeg ikke tror. Jeg tror nemlig ikke, når det først udvider sig der, så kommer det ikke rigtig over på den her side. Så jeg er nødt til lige at gå over i det hjørne der. Og lige udvide det her også. Så får jeg det ud i alle afkroge af universet. Jeg kan bare prøve at komme tæt på, jo. Så det her, det burde så sprede sig hele vejen ned. Lige så stille. Også i den anden side, og så gør vi det sgu lige over den anden side også. Okay. Det er jo fedt nok. Så nu er der sådan nogenlunde clear derovre, så jeg kunne godt tænke mig at lave et tårn her i midten. Jeg har bare ikke råd til det. Og jeg har ikke lyst til at fjerne for meget af selve villagen, fordi du ved... Det er jo ret hyggeligt at have sådan en lille village. Hvis du bare nukede helt lortet, så ville det være lidt kedeligt at se på, tror jeg. Så vi skal bare lige have det her stykke en anelse længere ud også. Det må fandme være langt nok væk, det der. Okay, så nu burde vi begynde at se, når vi stiller os ind i midten af vores by, så skal vi lige have lavet et tårn. Og når vi kommer derind, så skal vi lige tjekke, om monsterne fuldstændig holder op med at spawne, når vi står i midten og kigger rundt. Nu ved jeg ikke, cirka hvor midten er hen. Jeg vil skyde på midten af cirka her. Her faktisk.
Der vil jeg nogenlunde sige, at vi er sådan nogenlunde midt i, så her laver vi vores tårn. Måske jeg lige skulle tage vand med, inden jeg gør det her. Måske er det meget god idé. Lige at tage lidt vand med. Pis. Åh! Oh! Godt, det ikke er hardcore, mand. Jeg har død 10 gange. Så kan vi altid justere gulvet her. Altså, vi kan rykke det lidt op eller lidt ned. Altså, i teorien burde de jo miste 80% af deres liv. Men jeg vil jo gerne have den bare køre automatisk til at starte med, ikke? Men vi kan altid rykke det rundt, og vi kan altid lave bunden her om til at lave den fuldautomatisk eller semiautomatisk. Så. Altså, vi har ikke nok til at komme helt op her. Jo, det havde jeg fandme lige. Åh, det er heldigt. Fuck, det var heldigt, mand. Går der ikke ind i træet? Det håber jeg kraftedeme ikke. Det håber jeg fandme ikke. Okay. Så. Vi satser på, at den bliver ret effektiv. Fordi der kan ikke spawn monster nogen andre steder. Jeg tænker, her vil vi gerne kunne stå og... Kan jeg bare crouch. Og stå og dask dem, og så... Vil vi gerne kunne kravle ned under et andet sted. Det vil siden af, måske. Det er også bare det ældste mob farm design nogensinde, det her. Eller bliver der ikke mørkt inden, før jeg sætter slappene oven på siden også? Hvad er light level herude? Fanden har vi den? Local facing? Fanden er light level henne? Client light 15, 14, 13, 12, 11, 10. Okay, så der bliver mørkt. Er det modded siden du spiller flat world? Nej, det er en option inde i Minecraft. Man kan sætte den til at generere en flat world. Og det er bare det, jeg har gjort. Der er sgu ikke nogen mods eller noget som helst. Hvad er client light lige nu? Det er 0. Er det også det herovre? Yes. Godt, så burde der spawn monster herinde. Skal vi bare... Sætter sgu lige en ekstra en, sådan der. Jeg satte dem slabs som tag, og det vil sige, at der kan ikke spawn monster ovenpå. Det tæller ikke som mobs, de der squids der, vel? What the hell you say? Er der glow squids i mit shit? Er der rotter i fælden? Kommer de her ned også, eller hvad? Det gør de fandme, lol. Det er okay. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge det der til, det der glow shit der. Nu kan du få glow ink til din skilt. Ej, hvor er det spændende. Jeg kan i teorien også stille mig ned under. Det er lige før, ved I hvad, der vil være smart her. Det vil være at have en stær i midten. Ej, det vil ikke være sådan der. Hvis jeg sætter en stær her, så burde jeg stå, så jeg nøjagtigt har hovedet op i... Ja, ja. Så nu får jeg tingene. Fordi jeg har hovedet op i den. Så samler jeg automatisk tingene op. Det er jo smart nok. Så er det bare ud at nakke nogle golems, så vi kan få nogle hopper, så det bare står og kører hele tiden. Den giver godt lige nu, den gør. Det er også fedt nok, den giver squid. Altså, jeg vil ønske, de gav mig noget andet end bare det der, men ja.
Ja, vi laver lidt hoppersystem dernede. Det kan jeg godt se. Det er der nok behov for. Jamen, lad os prøve at... Give me your face! Øsh! Øsh! Åh! Pis af. Ah, det er lækkert! Åh! Oh! Åh, oh, hvad mener du? Hold kæft, så folk, der donerer, de kan bare få noget... Ah, men de får det for fedt i hovedet, jo. Nogle andre, der også får det pisse fedt i hovedet, det er selvfølgelig mig over på Twitch. Kom ind og kig. Jeg er live cirka klokken 19.30, 19, deromkring. Og det er nu. Det er i aften. Det er fredag aften. Det er over på Twitch. GagsYT er stiget afsted. Bare over og kig. Vi sidder en 400-500-600 mennesker snart og kigger med. Det er vildt nok. Så hop over og kig med, og håber, I er nede i episoden. Skriv, hvad I synes om det. Skriv, hvad vi skal lave alting næste gang.